Da jeg fik min diagnose, der var det første, lægen kom og sagde til mig, det var, jeg har noget, jeg skal fortælle dig, som jeg er ked af, at måtte sige til dig. Hvordan vil du gerne have svaret? Og der tænkte jeg bare, okay, det var ikke det, jeg havde forventet at høre fra ham, efter jeg havde været igennem min undersøgelse. Og så siger jeg, jamen hvad er det så? Er det cancer? Og så svarer han så, ja, det er jeg rigtig bange for, at du godt kan regne med. Så det jeg så spørger ham om, det er, hvad er det for en type cancer? Og så sagde han, det er en, cirka en 5 cm stor svulst, der sidder op i din endetarm. Og du vil hermed blive udskrevet for os og overført til Hillerød til videre behandling. Altså alt stod stille. I det sekund, at han og sygeplejersken har forladt mig og ligesom overgivet den her meddelelse, der er det som om, at hele verden er gået i stå. Og jeg kan huske, at jeg sidder i en lænestol og tager tøjet på, fordi jeg har været igennem en undersøgelse tidligere på dagen. Og da jeg sidder der, så kan jeg høre en kran i det fjerne, der kører. Og der er min sådan tanke indeni, hvordan kan kranen bare køre videre, når jeg har fået at vide, at jeg har fået kræft? Så verden stod stille indeni. Det var en fuldstændig kaotisk følelse. Altså så selvom det stod stille, var det også den der kaotiske angst, der lige pludselig dukkede op. Hvad betyder det for mig? Skal jeg dø? Og hvornår skal jeg dø? Altså det, der sker, da jeg har fået diagnosen fra hospitalet og kører hjem til min familie, det er, at jeg som den første fortæller det til min mand, naturligvis, og hans, han bliver utrolig ked af det. Bange, ligesom jeg selv var, og der går nogle dage, før vi egentlig fortæller vores børn det, men ligesom som vi selv er utrolig angst og ked af det, så bliver resten af familien det også. Så reaktionerne er jo en dyb frygt for, om jeg skal dø af kræft. Hvor gammel var dine børn der? Jeg har 4 børn, og da jeg får cancerdiagnosen, der er de 2, 10, 15 og 18 år gamle. Hvordan fortæller man det til sine børn? Altså det vi valgte at gøre, det var, at efter lige at have fået ro på selv og prøve lige at bearbejde det første chok, så var vi jo nødt til at fortælle vores store piger det først og fremmest, fordi de vidste godt, at jeg havde været til undersøgelser på hospitalet. Og der var det jo en rimelig ligeværdig dialog, hvor vi prøvede at anskue det positivt, men også at sige, jamen det er alvorligt. Og vi ved ikke, hvor meget at kræften har spredt sig endnu, før vi får en CT-scanning. Men rimelig lige på og hårde til pigerne. Med vores søn på 10 år, der havde jeg fået en rådgivning fra kræftlinjen, hvor jeg havde talt med en psykolog. Og prøvede ligesom at vende med hende, hvordan takler jeg en 10-årig dreng? Altså fordi han har ikke den samme abstraktionsevne, eller hvad skal man sige, refleksion. Og så det galt jo om at fortælle ham sandheden, men ikke skræmme ham for videre sans. Så der brugte jeg et lille fif, jeg havde fået af hende, på en meget enkel måde at forklare ham, at jeg havde fået det, der var en lille bold inde i min mave, og den skulle bortopereres. Og så siger han, ja mor, kan du dø af det? Og så siger jeg, det kan jeg godt, men jeg kan også godt blive helbredt. Så lige nu ved vi ikke så meget andet, end vi skal have opereret den her svulst væk. Så, og det tog han faktisk okay i første omgang. Og så vil jeg sige, i forhold til en helt lille bitte, der kan vi jo ikke fortælle ham med ord, at jeg var blevet syg, men vi kunne give ham mere omsorg, fordi han kunne godt mærke den ændrede stemning i huset. Lige med det samme. Han reagerede meget voldsomt ved at græde mere, og ved at vågne om natten. Og sådan i det hele taget være mere urolig. Jeg plejer at blive kaldt den super optimistiske person, eller som nogle af mine veninder siger, jeg er tigerdyret, der bare doing hopper videre i mit liv. Og den kunne jeg slet ikke finde frem. Min optimisme og min sådan medfødte tro på, at jeg skal nok løse de udfordringer, der kommer, den var der ikke i starten. Jeg var fuldstændig på en eller anden måde lammet og over det her. Jeg havde simpelthen ikke forventet, at jeg skulle blive ramt af kræft. Og jeg havde det sådan, jamen det kan jo ikke passe, når nu jeg har fået ham her lille Anders efternøler. Hvorfor skal jeg så have kræft nu? Altså det var mig ubegribeligt. Jeg forsøgte at finde en mening
med tingene, men jeg havde svært ved det. Så det kom efterhånden, som jeg kom længere igennem processen, eller tiden gik, ikke? Og så ligesom fik bearbejdet nogle ting, og fandt ud af, at jeg skulle muligvis ikke dø af det her, i hvert fald ikke lige nu. Jeg vidste, at da jeg havde fået cancerdiagnosen, så var det vigtigt for mig at skrive. Og grunden til, at det var vigtigt, det er, fordi jeg oplevede flere venner, der er døde af cancer. Og der synes jeg, det er gået for stærkt. Og de har ligesom ikke haft tiden eller overskud dengang til at ligesom, få afsluttet det værdigt med familien. Og det lærte jeg af. Så jeg tænkte, hvis jeg nu skriver bogen, hvis du kigger på stjernerne, så glemte jeg. Det var den første titel på bogen. Hvis jeg startede på den på tredje dagen, så ville jeg have en god sandsynlighed for, at den var færdig 3 måneder efter. Så der var en farvelbog til mine børn. Så det var en meget personlig beretning, som jo handler om det liv, som jeg har haft sammen med mine børn, og også den afsked, jeg skal tage med mine børn, hvis jeg ikke overlever den her sygdom. Da jeg så kommer igennem sygdomsprocessen, min scanning, kemoterapi, så finder jeg ud af, at det ikke er en automatisk afslutning, jeg er i gang med, men måske er en bog, som kan glæde mig. Du var ret overbevist om, at du skulle dø på det tidspunkt? Jeg var ikke overbevist om det, men det fyldte meget. Det fyldte meget, at det kunne godt være den vej. Det gjorde det. Jeg synes, jeg fik døden pustet lidt i nakken. Og jeg fandt ud af, at jamen, jeg er jo ikke udødelig. Jeg kan jo ikke regne med, at jeg bliver 85 år og den glade oldemor, før jeg skal væk herfra. Så det var faktisk meget vigtigt for mig at have noget, som børnene kunne tage frem og mindes. Det er vigtigere end noget andet. Og det var mit store, kæmpe projekt hver dag. Det var at skrive lidt på den her bog, og det hjalp mig at vide, at jeg fik afklaret både mig selv, men også mine børn og min mand i den her proces. Jamen, bogen har udviklet sig lige til sidste punktum, er blevet sat i den. For da det så er, at jeg finder ud af, at jeg har en stor sandsynlighed for at overleve min kræft, så har jeg det sådan, at jeg tænker, den her bog, den her familieberetning, den her proces, vi har været i, hvor vi har brugt hinanden meget, børnene har været ekstremt involveret, vi har været åbne, og vi har brugt andre mennesker, vi har brugt psykologer, vi har været ude, og vi har været søgende, hele familien på hver vores måde, der tænker jeg, at det måtte være noget, der kunne glæde andre familier, der står i tilsvarende situation. Vi har simpelthen ikke kunne finde den litteratur på markedet, som vi synes er vores bog, så ligesom kan gå ind og dække måske et behov, som ikke er nu. Som læser vil man kunne få en meget autentisk familieberetning, ind under huden, forstået på den måde, at man ser verden fra måske 6 familiemedlemmer i hver deres alder. Både kræftpatientens historie, den pårørende, altså i vores tilfælde er det min mands, vores 4 børns forskellige reaktioner, måde at takle hele den her situation på. Og samtidig har vi så også valgt at inddrage skolelæreren for den ene af vores børn, og vi har valgt at skrive appendix, hvor vi både har en biskop, og vi har en onkolog med, en overlæge fra onkologisk afdeling, en sygeplejerske. Vi inddrager andre kræftpatienter, som giver deres bud på, hvordan har de overlevet det, hvordan har de taklet det. Så vi synes, det er sådan en meget mangfoldig bog, som giver nogle anvisninger, som man måske kan bruge som inspiration til at takle den her svære tid, man skal igennem.